Velkommen til KJ Auktion. På KJ Auktion kan du byde på auktioner med alt fra værktøjs, entreprenører og landbrugsmaskiner, kontorudstyr, værktøj og meget, meget mere. Både private og virksomheder kan byde hos KJ Auktion. For at byde skal du oprette dig som bruger. Det tager kun 1 minut. Efter du er oprettet, er du klar til at byde på varerne på alle de forskellige auktioner. Når du skal byde, kan du vælge, om du vil byde det næste minimumsbud eller lave et maksbud. Maksbud er KJ Auktions smarte måde at byde på. Her angiver du makspris, hvorefter systemet automatisk byder for dig. Vores auktionssystem vil altid byde mindst muligt, så du får varen til den bedste pris og samtidig ikke risikerer at blive overbudt inden for det beløb, du er villig til at betale for varen. Når du har budt eller fundet en vare, du gerne vil holde øje med, kan du bruge vores Bid Manager. Her kan du se, om minimumsprisen er opnået på varen, den aktuelle auktionspris og om andre eventuelt har budt mere end dig. Når du har vundet en auktion, sender vi automatisk besked til dig per e-mail, så du kan få din faktura. Når betalingen er modtaget, sender vi dig en bekræftelse til din e-mail. Faktura og kvittering kan også hentes under Min konto og bilag. På varesiden i kataloget og i fakturaspecifikation kan du se tid og sted for afhentning. Du skal have faktura og eventuel betalingskvittering med, når du henter dine varer. KJ Auktion findes også som en app til din smartphone. Følg vores auktioner og byd direkte fra din telefon, nemt, hurtigt og smart. KJ Auktion er eksperter i erhvervsauktioner, og vores medarbejdere har op til 25 års erfaring inden for faget. Vores kunder tæller blandt andre virksomheder som Lykstør AS, Wittenborg, Andersen Partner, Advodan AS, Rune Jejle og mange flere. Vi byder dig velkommen til en tryg og god handel på kjauktion.dk.